Hos Netcompany har vi respekt for vores kunder. Vi holder, hvad vi lover, og vi opfører os ordentligt. Du tænker, det siger de nok alle sammen, men vi har noget at have det i. Hos os får din karriere et mega boost. Allerede efter 3-6 måneder vil du være med til at levere nogle af Danmarks mest spændende og forretningskritiske projekter. Ingen steder i branchen får du så meget ansvar til at starte med, som her hos os. Du bliver omgivet af rigtig dygtige kollegaer, som kun har én interesse, nemlig at hjælpe dig på vej. Og samtidig vil du have en personlig mentor, som du kan spare sammen med. Hvis man år efter år skal kunne vinde Champions League i IT-branchen, som vi gør, skal man både stå i mesterlære, men også have den teoretiske ballast i orden. I Netcompany har vi udviklet vores helt egen uddannelse, Netcompany Academy. Her vil du kunne lære alt, hvad du har brug for at få en rigtig god karriere i vores branche. I Netcompany kan vi stole på hinanden. Vi lader aldrig en kollega i stikken, og vi har det faktisk også sjovt. Både på arbejdet, men også i fritiden. Det gælder vores sportsklubber, det gælder vores fester og vores after dark arrangementer med oplevelser langt ud over det sædvanlige. Den her rejse bliver ikke kedelig. Den kan blive rigtig sjov. Hop på toget. Jeg glæder mig til at se dig.